Vi tager lige den eneste faldskærmsraket, vi har. Yes. Ja. Yeah. Vi nupper en Dark Spirit salutraket. Ekkoet, drenge! Lige et romerlys. Kom nu! Gider den at fuck? Det bliver så let, men fuck det. Fuck, hvor fæsent! Nej, hvor det blæser. Vi laver en test af en salutraket, og så en ens, bare hvor vi har tapet den, for at se om den giver et bedre knald. Og vi tager den ikke ændret først. Nu skal jeg stå med ryggen til. Den, hvor vi har tapet den ind, for at se, om det giver bedre knald. Yes. Nu får jeg en ekvatorraket. Husk at stå med ryggen til vind. Firebox 10. Vi nupper en, hvad fanden hedder det? Det er for det der. Det er en stjerneskud raket. Hvad er det for en, den her? Det er en nordlysraket. Mega flaskeraket, tror vi. Okay, den blev faktisk. Vi fyrer lidt stjerneskud af. Stjernehyl. De der piv der. Jeg håber, at lortet ved sådan en sejr bliver taget ved. Fatamorgana! Fatamorgana. Wow.
spændt på, for det største vi har prøvet, det er fat Aspergana. Wow. Oho! Vi nubber en et plasmabomberør, det helt store af dem. Den har to lunder og en af en lund. Og det? Ikke normalt, men nu vinder vi lige sammen. Yes. Lys, jeg kan ikke se skidt. Kæft.